Så kan man altid gå ind og lukke døren. Det er jo lydisoleret, og det gælder begge veje. Sådan er det at være i rammen. Godt nytår. Og det ser ud, når man er vi ved at... Højre! Kan I høre vinkeren? Skal jeg vinke højre? Venstre! Huslejen ned! Ja! Jeg tror bare, det ikke er været nået så langt, som vi rent faktisk er nået. Jeg vil lige starte med en lille kort fortælling om, hvad er musikklubben egentlig? Helt tilbage i 93 opstod ideen om, at det var meget rart med det der jazz, Mikkel. Sådan lidt simmende bagved. Ja, det er sgu egentlig rart. Det kan jeg godt lide. Det giver sådan lidt. Bip-bip. Ja, tilbage i 93 var der en flok drenge. Der var jeg faktisk en af dem også. Og der er også en enkelt hernede, der synes, det ville være en god... Der er faktisk to. Der synes, det ville være en god idé at have nogle øvelokaler i Skanderborg. Og man snakker... Det er dejligt, ikke? Ja. Det går nok til. Hvad med jer? Skal vi have nogle bajer i dag? Vi er jo født her i livet til at være positive, har vi? Fuldstændig. Skal man også kunne være der? Ja. Skål, lange. Yes. Kongepul, det er også et godt navn. Ja, også fordi han har de der krøller. Men ideen er bare, at du synes, at den er god. Inden på tykker, så er det en, der stikker, der er en hale, der stikker ud. Og senere, så er en, der ved, hvad vi gør, så skal vi bare så gemme det. Ja, ja. Men det er sgu meget sjovt, det er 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 sjovt. Jeg er en hale, tror jeg. Around.
skat, vi skal fotograferes. Kan du have det godt? Kan du have det godt? Hej hej! Jeg sad i Rusland, for at det skal være helt ærligt. Har du prøvet det før? Og så en rigtig smuk pige, som jeg ikke nåede i gaden. Det er fordi, det aldrig ikke. Hvad der stod i sang om. You remind me of my little sister's cat. When she hit it in the head with the baseball bat. You remind me of my uncle's Labrador. Lying all soaked in blood on the kitchen floor. And it was beautiful, so beautiful, just like you. I swear it's true. Improviser! You remind me of my little brother Spice parakeet. Upside down with its head in a cup of tea. And it was beautiful, so beautiful, just like you. I swear it's true. You remind me of a rabbit I pulled on a Sunday morning with a knife sticking through its throat. And it was beautiful, so beautiful, just like you. Er du kommet ud i rygerummet? Master Charge.
I said, did you get your dresses? She said, yes, one or two. But I had to get me some shoes, and I needed some jewelry too. She had $200 dresses that I could have made and I can't sew. $50 pair of shoes, and I thought you wore so-and-so. Said, what about the jewelry? As calmly as I could. She said, honey, you'll love them. They're pure African wood. Master Charge, Master Charge, I beg a miracle car. Master Charge, Master Charge, I beg a miracle car. Master Charge, Master Charge knows the thing. I beg a miracle car. Let's charge it, let's charge it.